Satnam. Det virker. Satnam Sanne, Satnam Lisbeth, skriv endelig, hvis I kan høre mig og se mig. Hvor ser I med fra lige nu? Jeg er her på Amager lige nu. Lidt endnu i morgen tager jeg til Sverige. Det glæder jeg mig super meget til. Så går vi i gang lige om lidt, når jeg ved, at alt er, som det skal være. Satnam Nanette, Satnam Lotte fra Aalborg. Hvor hyggeligt. Og Satnam Vini, Lisbeth skriver, at du går fint igennem. Dejligt, og du ser med for Viborg. Og Sanne, det er rigtigt, det er Holme Olstrup, du holder til. Og Line, Satnam Smukke fra Silkeborg. Og Lisi fra Brønderslev, hvor er det hyggeligt lige at vide, hvor i verden vi lyser op. Hanne fra Vestbjerg. Dejligt. Og Anita Satnam. Okay, fedt, at det går igennem. Så prøver jeg lige, om jeg kan løsrive mig fra den her sang her. Jeg er helt obsessed with med den her nye mantra blandingssang fra White Sun. Den hedder Algorithm. Den er virkelig fantastisk. Og faktisk også ret interessant, fordi den beskriver lidt det her fænomen med at fuldstændig forsvinde i teknologien og i algoritmerne, og hvordan at vi kan glemme, at det er os, der har power, når det ikke er noget uden for os selv, som at hvordan Facebook virker, hvordan Instagram virker, hvordan alt det her virker til at disempower os og til at sænke vores selvværd. Det er det, det skal handle om i dag. Det her selvværd, hvordan vi kan styrke det og dermed hæve vores vibration. Okay, lad mig lige se, hvor er I mange skønne, skønne mennesker med. Helena, du skriver, du går klart igennem med både lyd og video. Fantastisk. Du er også på Amager. Dejligt. Cecilia fra Østerbro. Fedt. Og Hanne Haslev. Jeanette Silkeborg. Der er en del fra Silkeborg. Og Margrethe Satnam, du er med fra Stævns. Alright. Fedt. Det er dejligt, der er styr på det. Jeg ved ikke, hvorfor at Facebook har lavet det sådan, at jeg skal køre ned for at se kommentarerne. Så hvis jeg ikke lige ser kommentarerne nu, skal jeg nok lige vende tilbage. Men jeg vil tillade mig at starte den her livestream nu, hvor at klokken er lidt over 7, og jeg har faktisk sat det til at være lidt længere, end jeg faktisk tror, det er. Det bliver en ganske kort livestream, men meget, meget vigtig og meget interessant, synes jeg i hvert fald selv. Så det håber jeg også, at I vil synes. Jeg fik lyst til at gå live, fordi i morgen er det ny måne, og vi kan rigtig godt lide at fokusere på de her vigtige kosmiske astrologiske dage i Kundalini Yoga. Det er blandt andet en af de grunde, en af de mange, mange grunde til, at jeg elsker Kundalini Yoga. Det er, at vi har så meget fokus på det her naturrytmiske, kosmiske flow, som vi alle er en del af, og hvordan at vi kan bruge det til vores fordel. Så, så det er en helt speciel tid, vi er i, en helt speciel dag, vi går ind i morgen. Fordi det er den vildeste nymåne på året, hvis du spørger mig. Den indbyder virkelig til nyt. Det gør en nymåne altid, men når det er en nymåne i vædderen, så er den ikke for sjov. Så har den masser af smæk på. Måske kan du også mærke den her ildenergi, der er lige nu. Den her ildenergi, den kommer til udtryk ved, at vi får mere energi, vi får mere handlekraft. Vi får mere, på en eller anden måde mere indre styrke, og det kan vi bruge til vores fordel. Det kan også virke lidt overvældende for nogen, at lige gå fra det her gamle, det her vinter, det her mere sådan indadvendte energi, til nu for alvor at vende den udad. Så det skal vi sørge for, at du kan bruge, i stedet for at det kan være lidt overvældende. Så den energi skal vi tage ind i, men ikke nok med det, så skal vi også forberede os til dit nye skridt i livet.
Og med det mener jeg, at der er så meget at hente i denne her enkelte øvelse, jeg vil anbefale dig i dag, og jeg vil anbefale dig lige nu, fra nu af, at lave, måske i 40 dage. Det laver vi i hvert fald inde i Kundalini-portalen. Det er den meditation, jeg har anbefalet. Og det er også den meditation, jeg anbefaler til dem, der kommer til mig, som har lavt selvværd. Fordi det lave selvværd, det er denne her aller største drømmeblokering. Så når der er nogen, der kommer til mig, og specifikt når jeg arbejder på et dybt plan, som vi gør på essensyogauddannelsen, der spørger jeg altid, hvad der er blokeringen, og der er forskellige muligheder, men for det meste, der er det altså det lave selvværd, som er blokeringen. Og der er den løsning, jeg gerne vil give til dig, den jeg vil dele i dag. Så det vi gør i dag, det er, at vi healer din usikkerhed ved roden, så du kan leve et liv fri af tvivl, fri af smerte, fri af usikkerhed, fri af alt det her, der ligger og bremser dig i din vildeste udfoldelse af dit potentiale, i din vildeste udfoldelse af din energi, af din kundalini. Kundalini betyder energi. Så når vi gør det, så løfter vi os også automatisk op til det her, som jeg kalder den skyhøje vibration. Fordi det er her, vi begynder, når vi ikke er i de her lavere vibrationer, som usikkerheden er, så begynder vi at løfte os selv op, og den frekvens, som du begynder at installere, når du går i gang med sådan en 40-dages praksis med den her meditation, den er virkelig høj. Så du vil blive mere magnetisk, du vil blive mere strålende, og dermed vil du have en skyhøj vibration. Og fra det sted begynder du at din verden begynder at respondere på dig på en anden måde. Og det kan se ud som, at folk begynder at lægge mærke til dig, fordi din energi stråler, så at sige. I Kundalini-yoga, der har man den her strålende krop, radiant body. Det er et koncept, som er virkelig spændende at dykke ned i. Og radiant body sørger for, at du tiltrækker, og at du altid har det, du skal bruge. Så den giver enormt meget tillid til livet, den giver enormt meget styrke, og den sørger for, at du møder de rette mennesker. Den sørger for, at du stiller dig selv i de rette situationer, at du tager de rette beslutninger, at du hele tiden er i den helt rette energi. Så det er det, jeg mener med skyhøj vibration. Det er, at du virkelig har en stærk udstråling, en magnetisme, som gør, at det feedback, du får tilbage i dit liv, det er også det, du gerne vil have, sådan så at du føler, at du virkelig lever det liv, du gerne vil. Det er en skyhøj vibration. Og det er det, kundalini-yoga kan. Og den her specifikke 3-minutters meditation, den er en af de 5 mest kraftfulde, vi har i kundalini-yoga. Så det siger ikke så lidt, når det er, at der findes flere tusindvis af meditationer. Så hvis du er lidt forvirret og ikke rigtig ved, hvad du skal, og det der kundalini-yoga, det lyder spændende, eller du har arbejdet med det længe, men nu mangler du lige et fokuspunkt, så er jeg her for at sige, at det her bliver dit fokuspunkt nu. 40 dage, lav det 3 minutter, og lav et eksperiment med at se, hvor vildt det kan skabe en transformation i hele dig. Det er nemlig den her kriya, the one that does it all, siger man. Så det er den, der gør det hele. Så det er derfor, at jeg kunne virkelig opliste en helt kæmpestor liste med, hvad det gør at lave den her meditation. Det er også derfor, at det har været svært for mig at lave en sådan lille specifik titel på den her livestream, fordi det er det her boblende blod, du ender at arbejde med. Du får virkelig renset ud i dit blod, når du begynder at lave den her meditation. Det er en af de mest blodrensende. Og det her med et boblende blod, det handler både om, at det er basisk nok, det har nok næringsstoffer, men det har også en vibration. Blod har en vibration. Blod har en magnetisme. Blod indeholder jern. Jern er et metal, som har en vis form for tiltrækning, frastødning, magnetisme. Så det er ret spændende. Så du får det her boblende
brusende blod. Det var det, jeg ville skrive i den der titel. Og så får du også det her krystalklare sind, fordi du ikke længere har den her støj. Du har ikke længere den her tvivl, usikkerhed, den her smerte, som støjer på din linje, som ligesom er det her slør, det her tåge i dit sind. Det fjerner vi med den her 3 minutters meditation. Så det er den her, som jeg har skrevet i titlen, krystalklart sind, boblende blod, skyhøj vibration, vi skal ind og arbejde med. Og det er ikke bare en meditation, det er også en kriya. Altså, det er en komplet øvelse i sig selv, det er det, kriya betyder. Det kan bestå af flere øvelser end kriya, det kan også bestå af én øvelse, som denne her gør. Og det betyder, at det er en komplet effekt, vi får af det. Og det betyder, at det balancerer hele dig. Alle dine chakra, alle dine 10 kroppe, for du er ikke bare en fysisk krop, du har 10 kroppe, blandt andet den her radiant body, den her strålende magnetiske krop. Så balancerer det dine 5 elementer, som er dine byggeklodser, som det du består af, og som er det, som hele det her univers består af, eller i hvert fald her på jorden, det er den her kost, den her jordiske. Her hvor vi er der 5 elementer. Der er flere elementer, 108 i hele universet. Men vi har 5 elementer her på jorden. Og så balancerer den selvfølgelig dit sind, som jeg snakkede om, det her krystalklare sind. Og nu vil jeg gerne afsløre, hvad det er for en. Hvis ikke der er nogen af jer, der har gættet det allerede, lad mig lige se. Ved I, hvad det er for en jeg taler om? Eller kan I gætte, hvad det er for en kriger, jeg taler om? Og satnam til de af jer, jeg ikke har fået sagt satnam til, siger Maiken, Diana. Jeg skruer lige lidt op for lyset, det var som om det lukkede lidt her. Kan I gætte, hvad det er for en meditation, 3 minutter? Jeg har snakket om den før, nemlig, men jeg fik lyst til at fremhæve den igen, fordi den er så vigtig. Og det er også en meditation, jeg godt kan lide at tage ind og lave i de perioder, hvor jeg virkelig har brug for at tage fat i den her ildenergi, som er nu. Den her vederenergi, som vi går ind i. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan gætte, hvad det er for en, når jeg siger, at det er en af de 5 mest kraftfulde, vi har. Line, du skriver det rigtigt. Sat kriya, lige præcis. Så det, vi skal lave, det er 3 minutters sat kriya. Så jeg vil bede dig om, at hvis du har lavet den her før, så virkelig gå ind i den, som om det er første gang. Og hvis det er din første gang, så nyd det, fordi det er en kriya, som er så vild. Jeg elsker den her, og den er så fantastisk for dit selvværd. Også rigtig, rigtig dyb går den ind og masserer din fordøjelse. Så hvis du har nogle fordøjelsesproblemer, så kan den løse det. Jeg kender en, som virkelig har brugt den til at komme af med allergi og komme af med sådan spisevaner, som har været sådan lidt for strikse, hvis I kender det. Det kender vi selvfølgelig ikke os, der er her. Det kender vi ikke noget til, vel? Så, men den er virkelig god, hvis man har noget i forhold til mad, man gerne vil hele. Ikke bare fordøjelse, men også dit forhold til mad, som rigtig mange kvinder i hvert fald har. Så den er virkelig så fantastisk på mange, mange måder. Og det er den, som kan hjælpe dig med at udleve dine drømme, fordi den netop går ved den her blokering number one, som er lavt selvværd. Det er den meditation, jeg virkelig anbefaler til mine studerende på uddannelsen, og som vi går i dybden med, blandt andet. Men den løfter altså også din energi, din livsenergi. Og noget, som jeg lige vil sige her til sidst, inden vi går i gang, det er, at der er ikke nogen grund til at være bange for din livsenergi, din kundalini. Så uanset hvad du har hørt om kundalini, så skal du tage det med et gran salt, fordi når vi laver kundalini yoga, så arbejder vi med din livsenergi, som vækkes på den helt konkrete, sikre måde sammen med dit nervesystem, sammen med dit hormonsystem, som skaber en virkelig, virkelig smuk balance i dig. Og jeg tror, at der er nogle rygter omkring det her, fordi din livsenergi, det er faktisk din kreative energi. Det er din skabende energi. Du skaber liv igennem din energi, din livsenergi.
Og man kan sige, at kreativitet, det er faktisk modgiften til de her forskellige mentale, psykiske pres, vi kan opleve i denne her tidsalder, som kan se ud på så mange forskellige måder. Så vi er nødt til at skabe, vi er nødt til at være det, vi kom her for at være i denne her tid. Hvilket er skabere, hvilket er creators. Så jo mere du kan forbinde dig med den kreative energi, din kreativitet og producere, jo bedre. Så der er aldrig noget, du skaber, som er spildt. Der er aldrig nogen kreativitet. Kreativiteten er nok i sig selv. Den behøver ikke at skulle være værdsat af andre på en bestemt måde. Der er en masse misforståelser på det her område inden for spiritualitet. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der også har kender til den her, eller har oplevet det her, hvor folk, hvor at der kan være en form for meget sådan spirituel tilgang til det, som handler om, at man så ikke rigtig får taget handling på det. Og det er den her handlingskraft, der kommer fra det tredje chakra. Og det hjælper Sat Kriya dig med. Den er ultimativt tredje chakra booster, som er din ild, din indre ild, som er din power, din styrke, din handlekraft. Det er det, der tager action. Det er, hvis man skulle se på det med astrologi øjne, så er det din Mars, din indre Mars. Og vædderen, den er styret af Mars. Det er dens planethersker. Så Sat Kriya er faktisk skabt til den her nymåne i vædderen i morgen. Og den her vædersæson, vi er i. Solen er gået i vædderen, så vi mærker allerede den her vædderenergi, den her tredje chakra boost her. Så det er præcis det, som nymånen, som energien, som kosmos, som astrologien beder os om og vil have os til, det er at bruge vores indre ild. Så vi laver kundalini yoga, fordi det kan få os til at handle. Det kan få os, det er en hverdagsform for yoga. Det er ikke en træk os tilbage og bare være spirituel og sidde i en hule og meditere. Det har der været en tidsalder for. Det var fiskens tidsalder. Nu er vi i den nye vandbærens tidsalder, som handler om, at vi skal handle. Vi skal udøve. Vi skal skabe. Vi skal gøre noget i den her verden, vi lever i. Så vi er ikke bare interesseret i spiritualiteten, vi er også interesseret i kreativiteten, i det vi kan skabe. Vi er interesseret i den her at kunne leve livet og hverdagen så konstruktivt som muligt, at få udrettet noget her på jorden, at få skabt noget igennem vores kundalini, den kreative livsenergien. Så den krop du er i, er en kreativ maskine. Det er en kopi af den store skaberkraft, som har skabt dig. Du har den inde i dig. Så du skal skabe med din hjerne, med dine hænder, med din stemme, med din lyd, med din krop. Så det er det, vi er skabt til at gøre. Og når vi så ikke gør det, og specielt i denne her tid, så føler vi den her tomhed indeni. Så føler vi smerte, så føler vi usikkerhed, og så er det, alle de her problematikker opstår, så er det det lave selvværd opstår, fordi så ved vi ikke, hvad vi er her for, og det skaber et lavt selvværd, når vi ikke kan se vores egen værdi, vores egen skabelse. Så igennem kreativiteten, der kan vi faktisk vække vores selvværd. Det var noget, jeg tænkte på i dag, og det er noget, der først er gået op for mig nu, den her kreativitets connection til selvværdet, og hvordan at Sat Kriya, vi skal lave nu, er svaret, er det konkrete svar. For det kan godt være, at jeg sidder og siger en hel masse nu, men hvis vi ikke har et konkret redskab, vi kan vække det til live i, så vil det jo bare forblive ord. Så det skal vi skal handle, vi skal netop bruge den her Mars, vedder, tredje chakra, ildenergi, der er til stede til at vække det i os. Så du skal være stolt af, at du er her, at du har noget at byde på, at du har noget at skabe, at du er vigtig. På yogasprog, der hedder det her Vajraprat. Og når du er den person, som du rent faktisk
er kommet her for, og du har det ok med dig selv og kan lide dig selv og gør noget med den energi, du har i det energifelt, du befinder dig i. Når du har det godt med dig selv, når du er ok med det, det er en essentiel ting i forhold til at være spirituel, i forhold til at være yogi, i forhold til at være lysarbejder, eller hvad vi nu skal kalde det. Du bruger din yoga-praksis til at få et godt forhold til dig selv. Din essens. Det er derfor, jeg kalder det min form for kundalini-yoga, det er essens-yoga. Fordi det er det, alt kundalini-yoga går ud på. Det er endnu mere ind til benet. Og det er også det, som er fokus på den her essens-yoga-uddannelse, jeg har skabt. Så du bruger din energi mod kreativitet, skabelse og ikke destruktivitet, nedbrydelse. Så du har det her, den her følelse af, at du har det fundamentalt godt med dig selv. At du føler, du hører hjemme i dig selv, at du hører til, og du gør dig magnetisk for andre mennesker. Det er inspirerende at se nogen, der rent faktisk har det godt med sig selv, i stedet for den her destruktive energi, der er til stede. Vi så den også ved Oscars. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der så det. Jeg ved ikke, om man kan have undgået at se det her med Will Smith, der virkelig bruger. Han er i den vildeste position. Han er i de vildeste omgivelser. Og alligevel vælger han at fuldstændig nedbryde det. Destruktivitet. Og bagefter går op og snakker om kærlighed. Så der er noget, der ikke hænger sammen der. Vi skal ind og have følelsen og ligesom have det sat ind i os selv, så vi lever det, så vi er det, så vi er det her magiske, skabende væsen. Så bliver vi altså magnetiske, og så løfter vi både vores selve og vores vibration op til skyhøje højder. Så vi er blevet bildt ind alt muligt omkring kreativitet, at hvis du er kreativ, hvis du er kunstner, så er du fattig, så er du skør, så er du knoklende. Det er vi blevet hjernevasket med, så derfor er vi også blevet hjernevasket med, at kundalini-yoga er farligt, spiritualitet er farligt. Det er farligt at kende sandheden, og kende sit værd, og kende sin værdi, fordi så kan du ikke manipuleres. Så Sat Kriya omprogrammerer alt det her inde i dig, og jeg kunne blive ved med at snakke, jeg elsker Sat Kriya, jeg kunne blive ved med at snakke om den i 100 år, men det vil jeg ikke, nu vil jeg give dig en oplevelse af det. Så jeg håber, du er klar til at mærke de her superkræfter inde i dig. Den her magiske effekt, som det har. Den her instant, øjeblikkelig chakra alignment. Så lad os komme i gang med at lave 3 minutter. Det er det, vi behøver rent faktisk. Jeg skal lige se, hvad I siger. I andre har også gættet på Sat Kriya. Fantastisk. Jeg skal nok svare på spørgsmål også bagefter, hvis I bliver hængende her efterfølgende. Der er nogle mennesker, der påstår, at man ikke kan bruge kundalini, før man er i en eller anden bestemt tilstand, som jeg ikke lige kan huske. Hvad hedder? Er det korrekt? Det er ikke noget, som jeg er bekendt med efter min 11 års praksis af kundalini-yoga, efter alle de fantastiske lærere, elever, studerende, kollegaer, jeg har mødt, som praktiserer kundalini yoga. Det kan være, der er tale om andre former for kundalini. Den kan jo vækkes, det er jo en livsenergi, så vi kan også vække den på alle mulige andre måder. Her, det jeg bruger, det er kundalini yoga, hvor vi har pranayama, vi har mantraerne, vi har kriyaerne og vi har meditationerne. Det er den måde, vi bruger det på. Der kan man sagtens åbne op for endnu mere potentiale. Jeg har faktisk lige set et studie, der har lavet en del forskellige studier efterhånden med kundalini-yoga. Og en af mine lærere har postet et studie, hvor de har eksperimenteret med, hvordan at kundalini øger koncentrationen og øger hukommelse og øger din evne til at kunne hele. Og det er ret vildt. Og det er altså det, der sker, når vi vækker vores energi. Jeg kan ikke lige finde det nu her, men jeg har tænkt mig at lave et helt skriv om det også. Så det var bare lidt svar til din kommentar, Helena. Tak for det. Så lad os komme i gang med Sat Kriya. Det, du skal gøre, det er, at du skal sætte dig godt til rette, så vi lige kan tune ind. Og så kan du